Hej alle sammen, og velkommen til episode nummer 27 af vejen til første division. Ja, det er som vi kender det cirka. Sidste gang sluttede ikke forfærdeligt godt, og serien slutter jo så her. Det kan jeg så godt som næsten love for i hvert fald. Vi har tre kampe tilbage i den her division. Vi skal vinde alle tre for at få lov at blive i divisionens 10. division. Eller første division, skulle jeg sige 10. division. Men lige meget hvad har jeg besluttet mig for, at serien slutter her. Så vi spiller bare færdig i dag, og så ser vi om vi ender i første eller anden division, når serien er slut. Efter 27 episoder, det var rigtig, rigtig sjovt at spille. Generelt en god serie, jeg kan godt lide at lave det her. Men det ender som oftest med, at jeg når op i første division og har rigtig svært ved at følge med på niveauet. Og sådan er det jo bare. Det er sikkert mit niveau. Jeg ligger her omkring, men heller ikke bedre, end jeg vinder ikke divisionen som udgangspunkt. Så serien slutter her, vi spiller. Ja, hvis vi taber en, så rykker vi Turin ned, så spiller vi måske en mere bare lige for episodens skyld, så der er et eller andet at vise, så det ikke bare bliver en kamp, og mig der sidder og snakker. Vi kan lige snakke holdene igennem, når episoden er slut, og hvordan det hele er gået. Kigge på statistikker og sådan noget, når det hele er over, og kigge på de hold, vi har brugt, hvordan spillerne har klaret sig. Og udover det, så vil jeg gerne sige tusind mange gange tak for støtten på den sidste video, som var der, hvor jeg foreslog, hvad den næste serie, altså Foot Champions Squad Build og sådan, hvad så den næste serie. Det jeg snakkede om, at det bliver Foot Champions, og mig, der bygger hold til Foot Champions, for at vise jer nogle måder, man kan bygge med henholdsvis fra 10.000 coins til op til 1.000.000 coins. Hvordan man kan bygge hold, og hvordan jeg vil bygge min hold, det er selvfølgelig ikke det virker for jer. Det er sådan, jeg vil gøre det. Jeg skal nok vise jer instrukser, bruger de finder taktikker, de forskellige spillere og det hele, og forklarer jer, hvordan det kommer til at fungere. Det starter som ellers bare for næste uge af. Jeg vil gøre mit bedste. Jeg ved ikke, hvordan. Jeg har ikke lavet sådan en squad builders før, så jeg ved ikke helt, hvordan det kommer til at fungere. Men jeg vil prøve mit bedste på at vise det frem på en måde, jeg synes, det vil fungere. Og så håber vi får en god serie ud af det, men det ved jeg ikke, om det bliver sådan 10 episoder eller sådan noget. Med forskellige størrelser hold, og så håber jeg, det kan hjælpe jer på jeres vej mod at komme med i Foot Champions, i hvert fald inden for de næste par måneder, hvor den her serie kommer til at køre. Så ja, det er simpelthen episoden for i dag. Vi skal spille tre kampe, måske. Jeg ser, hvis vi taber den første, så er vi sådan set ude, og ellers så kan vi måske holde liv i serien lidt længere. Det kan man på, hvordan det hele går, men i hvert fald det første kamp med det her hold med Griezmann, Martial, Inaki Williams op foran, lad os bare komme ind og få spillet en kamp. Så dagens første afgørende kamp er mod et blandet hold. Han har Özil, Monster World, Sane, Gabriel Jesus, Coman, Manu Sanchez, Thiago og sådan noget. Ja, det er Arsenal, det er Bayern, det er Juventus, det er et fint hold. 77 rated. Ja, det er ikke voldsomt rated, men er det okay hold? Og der var der ikke noget plads til Griezmann, spiller den i dybden. Martial med et low driven shot, og den går ind til 1-0 efter 8 minutter udmærket spillet i dybden til Martial. Det lagger godt nok forholdsvis meget. Det er lidt surt. Men udmærket spillet, lille ball roll, god dybde bold, der er en okay afslutning fra Martial. Og igen Griezmann. Og bare var spændt to gange, og en et kort hjørne. Nej, hvad? Redder den? Eller går den bare forbi? Jeg tror, han redder den, okay. Udmærket finder i feltet, og Rooney på en hjørnespark. Ligger også okay. Inaki Williams hovedst. Nej, okay. Nyt hjørnespark, hvad jeg prøver at sige. Prøver bare en gang til omkring forreste stolpe. Den griber Donnarumma. Ja, den hedder jeg ikke. Donnarumma. Der er for mange vokaler i hans ord, så jeg kan finde ud af, hvad for en rækkefølge det er i ham. Det er Donnar, eller Donu, eller Donnaro, eller Donnarre, eller... Jeg blander rundt i det konstant. Okay, god dybdebold. Okay, god bold på tværs. Gange Keylor Navas, han smider sig der inden sådan afslutningen er der sted. Så han sat sig på en eller anden retning, den kommer i. Det er fint spil, han spiller på tværs som felt to gange. Mere L2, R2. What the shit, hvis han scorer på den der. Kom så Griezmann, han ligger super. Og flat. What en redning. Shit man, Donnarumma står eddermame med. Hvad? Sin tredje store redning. Hovedstødet, den her vi over. Ikke nødvendigt. Dækker den af, spiller den i dybden. Finesse under. Hold op nogle redninger, ikke der med bejderne i rinerne, for der er sgu ikke så meget at gøre. Jeg kommer fri til flere sådan 100% chancer, men når man har 77 rated målmand, så er det åbenbart ikke det store problem. Vi går på halvleg, og jeg har så godt som alle chancer. Jeg har haft 2 på mål, der var inden for feltet. Scoret på den ene, det er så fair nok. Jeg har haft 4 ind i feltet på gode positioner. Kun scoret en enkelt, der har været i hvert fald 2 sådan gennemspillede dybdebolde, som er blevet sådan på mirakuløs vis reddet af hans målmand. Plads til Griezmann, endnu et skud, så scorer han 2-1. Vi skulle lige ind i anden her lege, et enkelt dragback ned ved forsvarsspilleren, og så ellers et hurtigere acceleration, som Griezmann jo trods alt kan. Der er god plads. Vazquez, en finesse. Yep, 3-1. Fint spillet. Vazquez skaber så god plads med et
sådan step back med L2-R2, som så mange nogle gange gør nogle dage. Jeg er selv blevet lidt bedre til at bruge det, ser der og stepper forbi manden, der går frem i tackling og skaber fremover bare en plads til min anden midtbanespiller, og han scorer ret sikkert. Og vi så foran 3-1, og jeg tror måske, han skrider. Det gør han fint. Det var en virkelig lækkende kamp. Det var super nederen spil. Men fornuftigt og fortjent, synes jeg, vinder. Jeg skaber klart flere chancer. Han har ikke mange flere chancer, end dem han scorer på. Hans målmand hæver en god 6 redninger op. Og i hvert fald et par stykker af dem, altså ikke små redninger. Kan nok se, jeg styrer det meste af spillet og skaber flere chancer. En fin første divisionskamp, også mod en god dag. Jeg havde det bedste hold, det var hurtigt, men det var ikke ligefrem godt. Men nu har vi 2 kampe tilbage, og vi skal i hvert fald lige se, om vi kan vi få 2 sejre. Det kunne være fint. Så slutter vi næste division af på et nogenlunde sted, uden det er sådan helt forfærdeligt. Så det vil jeg sætte stor pris på. Så til dagens anden kamp møder vi et stærkt hold. Hold op, Inform Carrasco, Bamian Robben om foran. Den er sådan Chess, Götz, Kugge. Jeg tror, det holdet er lige blevet brugt i weekendligaen før den her episode optaget, hvor man skulle på Bundesliga og La Liga. Det ligner sådan et hold, som man bare lige kører videre på her efter weekenden. Så spændende at se, om jeg kan slå det. I hvert fald et rigtig, rigtig stærkt hold. For et frispark fra 31 meter Dybala. Jeg vil bare flække til den. Lad os se, hvor den sidder i midten af målet. Jeg kan aldrig finde ud af, hvor meget man faktisk skal skrue ind i det spil her. Det er stadig ikke gået op for mig, lige hvor mange af jer øver mig på det. Og igen. Og Cuadrado med et fitness. Dårligt sparket. Han har selv ikke rigtig venstrebenet, så fair nok. Skud finde den, stop op. Ball roll, speed boost. Åh, Kedira ind i feltet. Kan han vende rundt og skyde? Det kan han. 1-0. Fint lad. Okay, fint spil rundt om feltet. Prøv sådan at skabe nogle chancer ved at køre lidt rundt om ham. For heldigvis selv samlet op, da han endelig, da han faktisk får fat i den. Eller i hvert fald skubbede den fremme, og Kadir samlet op, trækker den rundt i feltet, har fysikken til at holde folk væk. Det er måske ikke nok til at få noget ud af det. Kadir igen. Læg den af. Dybala, skal vi score? Der skal vi. 2-0 efter 23 minutter. Fint spillet. Dejligt. 2-0. Det, okay, spiller fint. Hurtigt spil, sådan inde på midtbanen. De tre midtbanespillere udfører deres arbejde rigtig godt. Ligger meget pres. Kadir især. Roste ham for 2 minutter siden, roste ham igen. Han pauser meget hurtigt. Hvad? Det er første division, det her. Jeg har aldrig oplevet folk, der ragequitter i første division sådan så hurtigt. Men det er selvfølgelig også hurtigt, at jeg får mit mål. Okay, det bliver så... Tænk sådan, det kan være, at vi kun får én kamp i dag, eller hvis nogen bliver lidt kort, eller et eller andet. Det bliver alligevel 3 kampe, men det bliver nok lidt kort alligevel, for nu har vi fået 2 ragequits på 2 kampe, og 2 sejre. Det begynder at gå bedre. Lad os sige det sådan, jeg spiller bedre i dag. Så den sidste kamp i den her serie for i år, han har et stærkt hold. Aguero in from Martial wants to watch Jesus, Kante, Bailey in from Antonio, in from Firmino, Smalling, Courtois, Matic, Shaw. Det er virkelig stærkt, meget stærkt Premier League hold, mange special cards. Lad os se om den sidste episode, eller sidste kamp for den sidste episode af hele den her serie skal slutte af med en sejr, eller om vi skal slutte på nederlag og nedrykning til anden division. Okay, han ligger højt pres, spiller en hurtig dybt. Wow, okay. Så kom vi op mod en bedre modstander med et bedre hold. Wow, fyrer lige et par fine finder til at starte med. Laver lige stopfinden der, som jeg glider ind foran. Hvem fanden tør stoppe op i feltet? Det gør folk med rigtig, rigtig meget overskud. Okay, ikke at jeg vil lukke den allerede her, men lad os bare sige ud for de første brøring, han har taget i den kamp her, så jeg er ikke i tvivl om, han ved, hvad man spiller. Også væsentligt mere, end jeg gør. Finder plads til Martial. Trækker ind i banen, finder plads. Ind, finder plads. Så kan man til at spille for langt tilbage. Det var ikke meningen. Jeg havde god fysik for mig, det er svaret, så holdt i live for mig. Carvajal find... Ej, det lægger meget. Nej, det lægger meget. Det er ikke engang bare sådan lidt. Åh, jeg får et hjørnspark. Wow, det lægger meget. Jeg troede lige, vi får en god sidste kamp. Det er ikke sikkert, vi gør det. Skal vi have et mål? Skal vi heller ikke samle den op? Varane. Dragback. Skudfinde. Ind i feltet. Vi ligger den ind. 1-1. Faktisk rigtig fint spillet. Skudfinde i feltet til en aflevering ind på tværs til en mand, der står okay fri. Inaki Williams, tror jeg der. Ind midt i feltet. Udmærket, jeg kan se den der igen. Skudfinde. Nej, dragback. Jo, skudfinde. Lag. Vigtig meget lag. Aflevering ind. Og en fornuftig afslutning med venstre. Åh, hvad? Hvad tør han gøre? Han tør sweat den. Og score. Wow. Det er manden, der bruger sin sejr i første division, det er jo fair nok. Jeg tager den kort, af en eller anden grund kan Martial gå igennem Varane. Det er mig selv, der bare ikke skal tage den kort i den situation, men jeg kan sgu ikke lade være. Jeg prøver at holde på spillet, i stedet for at give den til ham, for jeg ved, at han er dygtig. Kom op, sender målmanden ud, han tør ikke afslutte den. Fair nok. Det var nok også, muligheden var nok også forholdsvis dårlig. Spiller på tværs, så kan man ikke rigtig gøre så meget. Ej, hvad? Det er ikke det, jeg trykkede på. Det er det, det blev til. Endnu dragback. Scoop. Inaki igen. Ja, 2-1. 2-2 hedder det. Forkert sagt. 2-2.
wow, det går stærkt, Janaki Williams kører det show her. Lige efter, han har scoret næste angreb. 2-2 med det samme. Men hvad? Wow. Åh, det var den der halvblæst, men så gav de vel op på den sidste. Og han scorer ikke på en stadig chance i kampen. Finder pladsen. Tør han trække Smalling op? Det tør han godt. Det giver plads til Martial. Low driven. Nej! Jeg tror ikke engang, jeg finesse. Hvorfor finesser du den? Dude, what the fuck? Ej! Hvor er foran 3-2. Vi går på halvleg, og der står altså stadig 2-2. Det er en udmærket lige spillet kamp. Hold op, det er meget lige. Jeg er mere possession. Vi har præcis lige mange skud, både på mål og generelt. Så helt færdigt at stå lige her. Det synes jeg også den eneste grund til, at det er dumt at stå lige. Det er fordi det, mål, det andet mål, han scorer, det er en, jeg bare giver til ham. Ball videre, videre. Rooney. Skrot tilbage. Videre. Finesse. Ja, yeah, nej. Ja, tag den med indersiden af venstre, mens du drejer i kroppen, i stedet for at tage den med indersiden af højre og score. Mm. Hovedstød den. Griezmann lægger af. Lægger den videre. Lægger den videre. Lægger den tilbage. Griezmann vinder den. Kort hjørne. Ja tak. 3-2 efter 83 minutter. Dejligt spillet igen. Jeg synes stadig, jeg spiller faktisk rigtig fint i dag. Altså, en lille smule ros, når det endelig går godt. Ja, jeg brændte en stor chance i den kamp her, men jeg endte ikke tilladt ham så forfærdeligt mange, sådan forfærdeligt mange chancer. Ja tak. Men du fløj i dag der, vi vinder også den tredje kamp i dag. Det havde jeg reelt set aldrig nogensinde troet på i dag. Hold da op, vi går ind til tre kampe, jeg skal vinde alle tre for at blive i divisionen. Vi vinder alle tre. To om på Rage Quit sidste kamp. En færre kamp, som jeg spiller rigtig fornuftigt. Jeg giver et helt vildt dumt mål væk til 2-1 til ham. For hurtigheden tilbage. Til 3-2, nej til 2-2 undskyld, og så i aller sidste, ja, 10 minutter i kampen, 7 minutter i kampen, men der, så scorer vi en til. Som man nok kan se, jeg tillader ikke mange flere chancer, end dem han scorer på. Ikke mange flere. Og jeg skaber selv en god del, skulle have scoret hver for alene mere. Måske endda også 2, hvis jeg havde været fuldstændig sikker på mine chancer. Så fantastisk godt tilfreds med dagens kampe. Det er sjældent, jeg tror aldrig, jeg har spillet så godt i første division før. Og det sikrer også en overlevelse, som slutter serien her. Jeg spiller ikke videre, selvom jeg faktisk snakkede om, at hvis jeg nu blev, så kunne vi prøve igen. Men den overdrevne positive attitude omkring det næste serie, som man får Champions Squad Builders, den gør, at vi lukker den her, fordi jeg har egentlig heller ikke selv lyst til at spille den det her, fordi det er for stressende, det er for meget, og sådan. Når det går godt, så er det sjovt, når det går dårligt, så nyder jeg overhovedet ikke at være en del af den her serie. Og det, så jeg snakket om, som vi lige kunne gøre, inden vi lukker episoden på efter de tre kampe her, det er, at vi lige tjekker nogle statistikker. Det er sådan her, det er gået mig igennem hele den her serie. Jeg har ikke spillet nogen kamp på den her konto, før jeg startede serien. Vi spillede Foot Champions på kontoen, det er derfor, der er nogle flere sejre og nogle flere nederlag derom. Spillede Foot Champions midt i serien cirka, der er omkring sådan 12. episode, 10. episode eller sådan noget. Og vi er gået igennem og har nu formået at gå 12 sæsoner igennem. Vi har vundet 66, 12 uafgjorte og 19 tabte. Vi vinder stadig over 3 gange så meget, som vi taber, hvilket jeg er rigtig, rigtig godt tilfreds med. Jeg har en målforskel på 133+, plus scorer 2,5 mål per kamp, og lukker kun lige over 1 ind, som igen faktisk er udmærket. Jeg vil godt have den der gennemsnitlige mål indkasseret lidt ned. Jeg vil gerne ned omkring max 1. Jeg synes stadig, det er lidt for mange. Jeg er glad, godt og tilfreds med, at jeg scorer over 2 per kamp, men jeg vil gerne ned på i hvert fald 1 eller måske endda under, selvom det er rigtig meget for lang ren selv selvfølgelig, så kunne det vil jeg rigtig gerne se ske. Holdene. Udmærket. Jeg skiftede hold dengang, jeg var på vej til at rykke ned igen i anden division, for at se, om jeg kunne lave lidt om på det. Jeg har ikke spillet mange kampe med dem. Nogle af dem har været lidt længere tid end andre. Generelt været rigtig godt tilfreds med mange af dem. Khedira. 21 kampe, 5 mål, 7 assist. Det er altså fint for en mand, der spiller en central midt, og endda mere defensivt orienteret i hans stats, end offensivt, som udgangspunkt i hvert fald. Nani, ham er godt tilfreds med, at score ikke mange mål, men jeg elsker at spille med ham. Hurtige driblinger, gode finder, gode svage fod. Endelig imponeret, at han ikke har scoret flere mål for mig i løbet af det her. Men det skyldes nok de her statistikker. Dybala har spillet 20 kampe, scoret 30 mål og lavet 5 assist. Jeg vil næsten påstå, at det bedste kort, jeg har haft købt på noget tidspunkt i den her. Jeg prøvede Ronaldo i draft og sådan noget, som jeg nok stadig synes er det bedste kort, man kan finde. Men Dybalas normale kort for den mængde coins, det koster, det er sikkert billigere nu, end det var dengang jeg købte den. Det er nok det bedste kort, jeg har spillet med i det her FIFA, som jeg har haft råd til at købe. Cuadrado, igen, ikke mange mål, gode finder, gode driblinger, det er det samme som Nani. Det er grund til at købe dem. Det der hold var bygget af en enkelt grund. Jeg kan se, at vi kører lidt tilfældigt rundt i det. Vi kan lige tage dem fra den ende af hernede også. Der var selvfølgelig flere. Miranda, fornuftig forspiller, Alba, en god hurtig venstreback. Pjanic, en fornuftig offensiv midt, mange assist. Okay med mål, efter kun 9 kampe igen. Jeg synes, han er fint. Der er nogen, der snakker om på et tidspunkt, at man burde spille ham som CM i stedet for offensiv midt, men jeg synes faktisk, han gør en rigtig god figur på en offensiv midt. Så jeg er godt tilfreds med at beholde ham. André Gomes er en solid balancespiller. Altså, han kan det defensivt, han kan afleveringerne, han har en god fysik. Han er en forholdsvis stor spiller, vinder også en hovedstødstuel og sådan noget, og kræver også nogle enkelte assist i løbet af sådan nogle kampe, så det er helt okay med mig.
Og inde på det andet hold, hvis vi lige hopper ind igennem det. Igen, Varane, Smalling, alt det der. De spillere, man kender, de spiller godt. Altså, de koster jo hvad? Varane koster ingenting. Smalling koster selvfølgelig lidt mere. Koster nok også mindre nu om dagen, de 13.000, jeg gav for ham. Men igen, fornuftige spillere. Luke Shaw, venstreback, jeg er glad for. Så kan vi de her to informs, Suarez og Vázquez. Jeg synes, de er gode. Vázquez skoede ind i de afgørende mål i den sidste episode her. Og igen, de gode fysiske spillere, der skaber noget fysik på midtbanen, man kan få lov at løbe med bolden, selvom de ikke er så hurtige, fordi at den ekstra fysik i 82 og 78 gør, at lige meget hvem du kommer op imod, så kan du som oftest holde level 2 i bunden, dække folk af, og så få sendt afleveringen på de, igen, de her gode afleveringsstats, begge to, henholdsvis 85 og 80 for to centrale midtstaters, også kan det defensive. Overall, bare gode balancespillere, synes jeg. Rooney scorer flere mål end mange af de andre, laver også flere assist, er mere offensivt orienteret med en fremragende langskud og tager nogle gode løb ind i feltet, selvom han sådan set ikke har de bedste arbejdsindsatser for at spille længere fremme, så synes jeg, han gør det fremragende der sådan på en central midt. Inaki Williams virkelig imponerede ham her i den sidste episode, redder mig sådan set den sidste kamp med to fremragende afslutninger på nogle af hans chancer, og ja, 10, altså igen, det der kort koster 1500 coins, han kommer nok til at indgå i en squad builder. Det kunne nok godt ske på et eller andet tidspunkt i løbet af der for Champions Squad Builders, for jeg synes, han er et fremragende kort for pengene. Martial, altså, det er også bare det, jeg mener, fordi Martial er to højere rated, har mange af de samme stats. Martial er selvfølgelig lidt bedre, men han scorer mindre mål for mig endda. Altså, med færre sidst, jeg ved, at det kunne nogle 10 kampe, jeg kan stadig bedre lide at spille med Martial. Men virkelig, altså, stor ros til Naki Williams på det hold, og stor ros til Griezmann, som hævede sit niveau de sidste par kampe. Det var ikke så god lyd, dengang jeg købte ham, men han er kommet fint med igen. 10 kampe, 8 mål, 3 assist. Det var min gennemgang af min hold og det hele, så tak fordi du så med i hele den her serie. Næste uge starter den anden serie, Foot Champions Squad Builders. Vi starter nok bare fra 10k, og så kører vi henholdsvis op af 25, 50, 100, 250, 500, 1 million. Jeg tror sikkert, det kommer til at være en 10-12 episoder i forhold til, hvor mange hold jeg lige kan få spyttet ud. Skriv ind i kommentarerne, hvad for nogle hold I gerne vil se, hvad for nogle, altså hvor mange, altså mange coins skal der bruges på det. Som, altså hvor mange, hvad for nogle størrelsehold vil gerne se. Jeg ved, at der er nok ikke så mange, der er interesse i millions coin squad builder. Hvorimod, der er nok ikke rigtig mange, der gerne vil se sådan nogle omkring 50, 100, 200k squad builders. For jeg tror, at der er rigtig mange, der har omkring de coins. Så i hvert fald, tak fordi du smager hele den her serie. Forgynd at smide et like på videoen, hvis I er nyt og følge med i vejen til første division. Tusind tak for at støtte på hele den her serie. Det har været et langt forløb, men jeg elsker at gøre det i starten af hvert FIFA. Og spille mig op igennem divisioner til en serie. Jeg synes, det er en fed måde at få vist folk på, hvordan det her FIFA fungerer hvert eneste år. Jeg kommer til at gentage det igen i FIFA 18, så vidt muligt. Så ja, igen, tak fordi I smed. Husk at smide like, hvis I har nyt hele serien generelt. Lad os nu vise jer støtte, hvis I har lyst til at gøre det i hvert fald. Det var alt for det. Tak fordi I smed. I kan også gå ned og abonnere på kanalen, hvis I ikke allerede gør det. Og så ses vi i næste video.